både mellem Danmark og Europa og Washington og Trump. Og der er det altså endnu vigtigere for lande, blandt andet som Danmark, at man har et virkelig godt samarbejde på delstatsniveau. Der er flere nyheder lige om lidt på ganske. Velkommen til vejrudsigt, der i første omgang handler om det her vekslende skydække, som vi har oplevet i løbet af dagen, og som vi også oplever resten af de lyse timer med blå himmel til sider og hvide skyer. Til gengæld, når vi kigger lidt længere frem, så begynder skyerne altså at være meget højere og tungere, og så kan der begynde at komme noget mere kraftig regn ud af den der, som små. I forbindelse med den her linje, der skal ned, og den står altså også på lørdag morgen, hvor vi kan se flere andre steder, er der altså også byer. Det er med temperaturer i nat, der kommer ned omkring sådan cirka 10 grader lokalt lidt lavere. Dagen i morgen i det jyske ser det altså super flot ud med masser af solskin på programmet, om end temperaturen er altså lige i den lave ende her i august, og så i den nordøstlige del af landet i formiddagstimerne fortsat nogle byer. Og så om efterdagen, så bryder solen altså også flot igennem her. Alligevel temperaturen så nøjes med at være sådan en 16-18 grader de allerfleste steder, og nogle steder 19 grader. Herefter en rigtig pæn søndag, en mandag og tirsdag, hvor der i sydvest er en hel del skyer, ellers meget solskin og temperatur, som kommer lidt højere. Det er faktisk rigtigt. Jeg kan bare ikke forstå behovet for at gå efter folks udseende. Jeg synes simpelthen, det er lidt nødt til det. Er det det? Presseloge. Der er bare hvide rammer for satire. Ja, det accepterer jeg bare ikke. Og det er jo min ytringsfrihed. Hver weekend på TV2 News og TV2 Film.
that this is irrefutable testimony. It is a famine. The Gaza famine. It is a famine that we could have prevented if we had been allowed. Yet food stacks up at borders because of systematic obstruction by Israel. It is a famine within a few hundred meters of food in a fertile land. It is a famine that hits the most vulnerable first, each with a name, each with a story, that strips people of dignity before it strips them of life. Det er et helt nyt niveau af sult, vi er vidne til, når der erklæres hungersnød fra vores korrespondent, Benjamin Kjørstheim. Når man når til det her niveau, så er det ikke nok bare at åbne og sige, nu er der så adgang til mad igen. Så skal der en helt anden indsats til. Det skal være forstand på, hvordan man hjælper folk, der har levet i sult igennem længere tid. Og hvis ikke det sker, ja, så vil det accelerere herfra. Så derfor er vi på et helt andet niveau af alvor. Og rapportens alvor kommer ikke bag på Folkekirkens nødhjælp, det siger generalsekretæren der, Jonas Vejsager Nødekær. Rapporten peger jo entydigt på, at det her det er en menneskeskabt situation. Det er ikke, som vi ellers ser det mange andre steder, noget på grund af en naturkatastrofe. Det er simpelthen krigens parter, der forhindrer, at nødhjælpen kan komme ind. Og så er det jo virkelig alvorligt. Og så som Fletcher også peger på, i det vil lige udføre det, vi har hørt, så indgår en våbendelaftale, åbner grænserne for de mange tusind lastbiler og de mange tons nødhjælp her og nu. Så kan man faktisk gøre noget. Nu siger du det her med, at det er en menneskeskabt hungersnød. Hvad betyder det for, hvordan omverdenen kan reagere på det? Ja, det som man har forsøgt meget, meget længe, er at lægge et internationalt pres på Israel især, fordi dem, der kontrollerer grænseovergangene fra Israel ind til Gaza. Og det tror jeg, det pres kommer til at øges markant nu over de næste par dage, når virkeligheden synker ind, og det som rapporten fortæller om. Så kan man nok forvente, at det pres kommer til at blive endnu stærkere på Israel. Så skal vi herhjemme, hvor regeringen vil fjerne afgifterne på kaffe, på chokolade og på slik, det bekræfter Venstres formand og forsvarsminister Troels Lund Poulsen. Det var også en af de ting, som fyldte på Venstres sommergruppemøde, som har været afholdt, begyndte i dag og afholdt i dag i morgen. På et pressemøde her til eftermiddag fortalte Venstres top om partiets prioritering af at gøre det billigere at være dansker. Derudover har vi jo så her til morgen også præsenteret en del af det, som vi præsenterer i forbindelse med regeringens finanslov, afskaffelse af chokoladeafgift og afskaffelse af kaffeafgift. Og det er en blå tråd for Venstre, at vi nu i en periode, hvor fødevarepriserne er stigende, så skal vi gøre en særlig indsats for at gøre det billigere at være dansker. Og det har vi også taget hul på allerede i løbet af sommeren, hvor vi har ført en kampagne på det budskab. Og med den afgiftspakke, som vi har præsenteret i dag, så vil vi også levere de største afgiftslettelser på dagligvarer i mere end 10 år, kombineret med, at vi bakker elafgiften i bund i de kommende 2 år. Og det er et udtryk for, at det her det er en dagsorden, Venstre er optaget af, og også en dagsorden, hvor vi